Ja, vel, og tusind tak, fordi du lige gider at hjælpe med at prøve at lade mig forklare noget, som er lidt teknisk tungt. Og ved at, jeg forsøgte jo sidste uge, det var knap så godt, men nu tænker jeg, at jeg prøver igen, og jeg prøver ligesom at tænke lidt over, hvordan kan man måske angribe præsentationen af det her, som er kan man sige, en tutorial i, hvordan kommer man i gang med at arbejde med API'er mod Claude. Og ja, og der har jeg så fået lidt hjælp ved, at faktisk stor hjælp i, at du er ikke udvikler, men du er jo kommunikationsmenneske, så det er rigtig super, at jeg er i hvert fald god til engelsk og meget andet, men også god til kommunikation. Så det du sagde med, at jeg egentlig lige burde stille mig selv et spørgsmål sådan, og sige, hvad er et API? Og hvad kan man bedre gøre end at spørge Google, som jo efterhånden har fået en rimelig en god forklaring på det. Og et API, det er simpelthen et grundelement i at arbejde med internettet og kommunikation mellem systemer. Og Google siger, at API står for Application Programming Interface. Det er jeg helt enig i. En digital bro eller tjener, der tillader 2 eller flere forskellige softwareprogrammer at kommunikere, udveksle data og samarbejde. Det er faktisk også hele kernen i AI, at de her sprogmodeller, når man skal have fat i dem, så gør man det via API'er. Og så det er det, jeg egentlig prøver at forklare lidt mere omkring, hvordan er det, man kan bruge API'er i forhold til Claude og Claudes API'er. Men der er jo altså uendelig mange API'er derude. Men det, der er tanken med det er at lære jer, som skal prøve at hjælpe Happy Mates med at få certificeret nogle folk i at bruge Claudes værktøjer, at der har jeg forberedt et GitHub repository, som det hedder, og det kan man få fat i ved at gå ind på den her hjemmeside, som hedder claude.app.happymates.dk, og så møder man det her, der kan man trykke open repo, og så ser man sådan noget teknisk tungt noget, men der er ikke nogen adgangsmæssige restriktioner i forhold til at få adgang til det her, det kan alle gøre. Men der er i forhold til at kunne bruge, se den grønne knap herude, der kræver, at man er lukket på. Det vil ikke gå i dybden med her, men for at være lukket på, så kan man se en avatar i øverste højre hjørne, der viser informationer omkring en. Men det, jeg gerne vil demonstrere, det er faktisk, hvordan er det, man kan få hjælp til at gøre det lidt nemmere at gennemføre de cloud-øvelser, der er lavet. Og jeg tror faktisk, at jeg lige vil parkere den her og sige, nej, det vil jeg ikke. Jeg vil faktisk lige gøre noget andet. Jeg vil faktisk prøve først lige at starte derop, for det tager lige lidt tid at sætte op, måske 5-10 minutter. Men det man gør, det er, at man går ind og åbner et CodeSpace, og det er en hjemmeside, hvor man får adgang til et udviklingsmiljø, som så faktisk via sin browser. Jeg har lige været igennem øvelsen, og var lige sikker sig, at det faktisk virker. Men nu vil jeg lige prøve at gøre det fra bunden igen, og så sige, at man skal have fat i code, tryk CodeSpace, tryk plus, og så får man, lige om et øjeblik, noget nyt at se hernede, det overrasker mig lidt. Jeg tror, det er Obscure Dollop, som så bliver oprettet som en ting. Normalt så sker det, hvis man åbner det første, så bliver man automatisk sendt over til det. Så jeg var ikke lige opmærksom på, at der faktisk her allerede var et, som så gør, at der vil ikke automatisk sende mig det over. Men jeg trykker Obscure Dollop, eller det navn, som I nogle gange får. Og der jeg tror, det var den gamle, hvis det var. Jeg tror, Sturdy Spoon var den nye. Det er rigtig godt. Det var ret i det, så jeg går lige et skridt tilbage. Og så går jeg tilbage og trykker på CodeSpace. Så skal jeg fat i den nye, den øverste. Det var den nederste. Sturdy Spoon. Ja, det var den, der lige blev oprettet. Ja. Okay, det er den nye. Fint. Sturdy Spoon, det er den nye. Okay, når man så starter sådan et CodeSpace op for første gang, jamen så kommer man ind i noget, der ligner, kommer ind i noget, der hedder Visual Studio Code, men i en såkaldt browser-baseret udgave. Og det er et værktøj, som
jeg tror, måske Claude selv bruger, når de sidder og udvikler Claude, eller rigtig mange andre virksomheder bruger. Men essensen i det er, at det gør, at man kan nemt dele informationer, og i det her tilfælde hedder det filer, og ved at det, som I vil lære, når I får sat det her op, det er, at når man skal snakke med et API, så skal man bruge noget, der hedder en API-nøgle, for det til at køre. Og når man sidder og udvikler, så har man et udviklingsmiljø, og der er en konvention, der hedder, at når man skal have fat i noget fra ens udviklingsmiljø, så gemmer man informationer omkring det, man skal have fat i, nede i en fil, der hedder .env. Og det, der står inde i midten, copy env, and add your anthropopic API key. Så det er lige, jeg gør lige nu opretter en .env-fil, så går jeg tilbage til det, der hedder readme, og så tager jeg, den tekst, der står her, og kopierer ind i env, og siger paste. Den nøgle, der så står her, den kan jeg så få fra et andet sted. Det vil ikke lige vise, hvordan vi gør her. Jo, det kan jeg godt. Jeg har det faktisk liggende i et andet skærmbillede, som kommer frem. Her. Hvor jeg er inde i noget, der hedder Claude Console, platformen Claude.com dashboard, og der er trykket Get API Key, og så har jeg så API-nøglen her, og så kan jeg kopiere den, og så kan jeg paste den ind herover. Jeg skal lige sige, at lidt snart jeg laver den her video, så sletter jeg den API-nøgle, så er den ikke længere gyldig, fordi at det der med en API-nøgle, det er virkelig vigtigt at passe på, at man ikke deler det med andre. Fordi at hvis man gør det, jamen, så har man faktisk givet, som ligger lidt i nøglen, du har faktisk givet nøglen til dit API, og det betyder, at hvis nogen begynder at bruge API'ets nøgle, jamen så den, der ejer API-nøglen, vil så blive belastet, altså kommer til at koste en penge. Men det er bare en forudsætning, at den der ting ligger derinde, så jeg kommer tilbage til, hvordan at Claude eller Anthropopic har bygget en historie op, der ender med, at de siger, nu skal du gøre det her, og så skal du også derudover gøre noget andet, som at du skal lave en Python notebook. Og Python notebook er noget, som er meget brugt af data scientist folk, og noget af det mest populære, der findes af programmeringssprog. Det er lige så snart jeg trykker på Python Notebook, så skete der noget nederst til højre, hvor den siger, at du gerne installere den anbefalede Python extension fra Microsoft. Og så trykker jeg ja, det vil jeg gerne. Og så går den i gang med at installere noget, der hedder en extension, som bliver til en lille komponent, der ligger herude til venstre, og så er Python. Og det betyder, at Python er faktisk en ret stor programpakke, der så bliver integreret i, i den her browserudgave, jeg har, og jeg kan se samtidig, når jeg installerer sådan ting, at jeg kan se, at der faktisk er 221 millioner gange, at der er nogen, der har installeret den, så det er sådan et temmelig populært lille udviklingsværktøj. Jeg går nu tilbage hertil, går ind og trykker den her igen, og så trykker jeg på en knap heroppe, der hedder Run, og så forventer jeg ikke, at det fungerer. Fordi at jeg mangler stadigvæk nogle ting, men jeg klikker mig egentlig bare igennem til Execute Cell and Below, og så står der Install Enable, så det jeg gør det endelig for mig. Og så går den i gang med at installere noget, der hedder en Jupyter Extension, som jeg tror egentlig, det er det rigtige begreb. Det hedder Jupyter Notebook. Det er det, man bruger, når man arbejder. Jeg kører. Ja, jeg sidder lige og optager video, så tak. Jamen, det står og tykker lidt på tingene, man kan se, at det står og snurrer, det betyder, at der sker ting. Så ved jeg det. Jeg kan lige gå tilbage her, mens den står og tykker, og så tror jeg, at jeg kan trykke på afspil-knappen igen om et øjeblik. Så tror jeg, at den er færdig med at installere de ting, der ellers skal bruges, men trykker jeg igen afspil. Install Python Environment, så siger den, hvad vil du gerne bruge? Create a Python environment til mig, eller bruge det andet. Og jeg tænker, at jeg kan bare bruge det her. Det er hip som op. Fordi at det, der er det fede ved at arbejde på den her måde, er, at jeg arbejder i en browser-baseret
maskine. Det vil sige, at der ligger en server et eller andet sted og gemmer tingene, men når den server er færdig, jamen så er den færdig, og så skal jeg ikke tænke mere over det. Det er ikke en, jeg skal dele med andre. Den har kun et liv, der er så langt, som det jeg ønsker. Men det, der egentlig sker, når jeg er inde i det her Claude, den her Python notebook, det er, at sådan en notebook, den er organiseret i nogle forskellige celler. Så der er en celle her, der hedder en kodecelle, hvor jeg går ned og kører et Python. Det står jeg ude til højre, så jeg kan nu køre noget Python. Og den fortæller, at den skal installere nogle programkomponenter, som gør, at Python kan læse ting, der står nede i den her miljøfil, og derudover også skulle kunne snakke sammen med Anthropic. Det er det, der står. Og nu hernede skriver den så et kriterie, jamen der er lige gjort. Så kommer der step 2, hvor den kode, der gør, at den kan læse hernede fra, at den så bliver beskrevet. Så det er Python-kode, man ser her, der siger, jamen læs noget ind, og så er der i step 3, hvor man går ned og siger, jamen nu skal du snakke sammen med client, og client, den bliver defineret her, altså du skal snakke sammen med Anthropic, og så skal du stille et spørgsmål, der hedder, what is quantum computing? Answer in one sentence. Og så kommer længere hernede, så er det, at den så svarer quantum computing, altså revolutionary computing paradigm. Så den har faktisk, via de steps, jeg lige har vist dig, lavet et helt miljø, hvor du virkelig har lavet et program, der kan snakke sammen med en sprogmodel, og du har mulighed for lige at lege lidt med det, og så kommer også og se, what is ice cream. Og så kan du sige, du kan så trykke på den knap, der er her, og så vil den så køre i 1,5 sekund, men den vil komme tilbage og svare, et ice cream is a frozen dessert made from dairy products. Så det skulle meget gerne sådan ligesom i en nødskal forklare, jamen det var så det. Nu har du været igennem nogle ting, som gjorde, at du kunne gøre nogle ting. Men jeg er ikke gået hele vejen, jeg har kun lagt nogle få trin ind. Og det jeg lige vil vise er, at når man så skal igennem Claude-træningen, og hvornår er det giver mening at klikke på det her, jamen det gør det, når man har fundet et kursus, som er for eksempel det, der hedder Building with Claude API, så kan man logge på. Og jeg har allerede logget på, så jeg vil heller ikke lige forklare det, men hvis I skal på, jamen, så er det vigtigt, at I skal have en konto hos HappyMates, så I får en HappyMates e-mailadresse, så endelig fat i mig, hvis I ikke har sådan en konto allerede, så I kan få oprettet en kode. Men det jeg har gjort her, det var, at jeg har gået lidt i gang med at se, hvordan man bygger med Claude API'er. Jeg har været igennem kurset. Jeg fandt ud af, at der ligger en masse videoer, der forsøger at forklare de forskellige elementer. Først, hvad er det her kursus går ud på? Hvordan er det, du får adgang til which is where our text will actually be generated. Og altså, det forklarer sådan konceptuelt, hvordan er det, man får adgang til serveren? Hvad sker der inde på serveren? Hvordan er det, man svarer tilbage? Og og hvorfor skal du bruge en server? Det var det her med noget omkring sikkerhed. Jamen, det står også forklaret her. Og når det så er sket, hvordan er det så, du får fat i en API-nøgle? Men det var det, jeg lige viste tidligere. Jamen, det gør jeg ved at gå ind i at finde i det her console Anthropic og finde get API key. Så bliver det genereret, men hvordan er det så, jeg kan lave Started by writing out a little bit of API-kald? Jamen, det gør jeg så ved at gøre de ting, der står her. Du skal sætte pip install det der, du skal gøre det der, du skal gøre det der. Og ved at alle de her ting ender så med, at what is quantum computing? Jamen, det kommer tilbage i en variabel, hedder det, message, create, bla bla bla. Den tekst, der kommer til at stå derinde, det er faktisk der i svaret ligger, og det er det, jeg lige viste jer, som lå, her. At jeg har simpelthen lavet den fil, hvor jeg har taget pip install, som stod i kursusmaterialet, så har jeg lavet det trin 2, der siger, at det næste, trin 3 og trin 4, og det gode er så, at når man så kører, de her ting, at så kan man så afvikle, som det hedder, afvikle, man kan køre det program direkte i browseren, som så gjorde det, som kurset her beskrev. Så det tænker jeg, det er fantastisk, hvis alle, der deltager i det her kursus, kan komme så langt,
så I er i stand til at få succes med at making a request. Det, der mangler, er så at få fat i en API-nøgle, og jeg mener, at I selv vil kunne finde en API-nøgle, hvis I har adgang til Claude. Hvis I ikke kan det, så er det også igen et spørgsmål om at tage fat i mig. Og så vil jeg ellers sige, at så er øvelsen derudaf at komme igennem de her forskellige ting. Simpelthen forstå, hvad sker der under huden, som man kalder det. Eller jeg ved ikke, hvad det hedder, men altså for eksempel en chat exercise, så tror jeg, her begynder det at, når kommer til det her punkt, Let's go through it. I vejledningen, så begynder det at give mere mening, for det begynder at ligne, den måde, som vi normale mennesker, eller som mennesker nu engang opfatter AI på, at det er som en chatbot, og det er det, som den her chat exercise så vil komme til at gøre. Så det skulle egentlig gerne have, så taget dig fra et sådan meget hurtigt lige bekast ind i at forstå, hvad det API er, så køre igennem chat exercise, der er jeg ikke kommet til endnu, og så ser jeg her et hjælpeværktøj, som det gør, at du nemt kan komme i gang, og hvis du så har hemmeligheden her, jamen, så er du godt kørende, og så kan du ellers gå i gang med de forskellige ting, der ligger i at prøve at blive klog på, hvad der egentlig skal til i sådan et digitalt køkken, eller som baserer sig på Claude-teknologier. Så det ved jeg ikke rigtig, Isabel, om det gav dig sådan i hvert fald... Det giver et god mening. Ja, der er i hvert fald lidt mere. Jeg siger ikke, at det skal kunne forstås, så det er faktisk de første erkendelser, jeg er kommet... Altså en af de største erkendelser, man skal komme til, det er, at der er sgu så meget, det er umuligt at overskue, men det er vigtigt at så prøve at forstå grundstenene. Hvad er det, at man altså, du laver ikke en lavkage ved først at lægge cremen, og så lægger du en bund ovenpå, fordi når du lægger bunden, så lægger du cremen, og så lægger du en ny, og så kan du bygge det op lag på lag. Men det er et spørgsmål om at komme rigtigt i gang. Og det er også et spørgsmål om, så det bliver egentlig afmystificeret. Så jeg tænker, at jeg vil lukke den her video af, og så vil jeg dele den med de andre derude, og så se, om den ikke måske er mere spot on. Og så, ja. Ja. Så det var egentlig det, jeg håbede at kunne bruge dig til. Det var en god gennemgang, synes jeg. Jeg føler i hvert fald godt, at jeg ville kunne selv